Hej, kan jeg skade senere knogler ved at træne vægttræning? Ja, det kan man godt, hvis man gør det forkert. Når man går ind iskold og træner fuldstændig forkert, kan man selvfølgelig godt få en skade. Men er man varmet op, og man gør det, som man har fået det vist af instruktøren, så kan man sige, at så vil det egentlig styrke senerne på sigt, og det har en positiv effekt for knoglerne. Det giver faktisk stærkere knogler og giver dem det pres, det giver at træne vægttræning. Så man kan godt skade sig selv ved at træne vægttræning, men det kræver, at man gør det meget forkert. Og typisk, når man er kold, så er man varmet op og gør det rigtigt, så er der faktisk kun positive effekter ved det.